De her om vindstrømmene. Og vindstrømmene er, når solen den skinner herfra, det er solen, så sker den ind på jorden, ind gennem atmosfæren. Og fordi det er lige nede på ekvator, så er der meget lidt, den skal komme igennem, så den bliver ikke kølet ret meget ned. Så der er varmt lige herovre om ekvator. Og så bliver det en masse varm luft, og den varme luft, den stiger så op til omkring 10 km, hvor atmosfæren den cirka ned til, hvad den er. Hvor det så bliver kølet så meget ned, at det bliver koldt igen, og så bliver det presset både den vej og den vej af en masse andet varm luft. Og så falder det ned, som man kan se her. Og så på grund af trykket fra polerne, bliver det presset ind igen og varmet op, og så går det rundt. Og fordi jorden samtidig så drejer rundt, så går det rundt om hele jorden i sådan nogle fancy ting.